Velkommen til... Du! Er du klogere end en 10-årig? Er du det? Goddag, og velkommen til Er du klogere end 10-årig? I dag har vi Tanja fra Hornbæk, som vil se, om hun er klogere end en 10-årig. Og Tanja fra Hornbæk, goddag. Kan du sige hej til kameraet? Hej! Godt, Tanja. Tanja, hvorfor har du meldt dig til det her program? Fordi jeg er ikke helt sikker på, om jeg er en C-klog som 10-årig. Men hvorfor du så meldt dig til det? Du skal være sikker på, at du er klogere end 10-årig. Jamen, det er derfor, du står, at du er klogere end en 10-årig. Så er der det der spørgsmålstegn, ikke? Ja. Ja. Det var den første. Og nummer to er... Hvad står der på min papir? Anna Andersen, som er 10 år gammel. Hej, Anna. Hej. Der hedder Anna. Goddag, Anna. Hvorfor har du meldt dig til det her? Fordi jeg er lige præcis 10 år. Og synes du selv, du er rigtig klog? Ja. Nogle okay. punkter. Så lad os gå videre til... Første runde. Første runde. Ja. Velkommen tilbage. Det første spørgsmål er... Hvad er en globus? Hvem biber først? Bip, bip! Ja, Tanja fra Hornbæk. Ja. Hvad er en globus? Det er en rund cirkel med byer på. Og hvad skal den forestille? Du har lige præcis 10 sekunder tilbage. 1, 2... Verden. Nemlig! Woo! Det er godt, Tanja fra Hornbæk. Godt. Anden runde. Anden runde. Velkommen til anden runde. Nummer to spørgsmål er, hvad er en synkromi? Hvem bliver først? Bip. Goddag, lille Anne. En synofofi. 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 Det er lige præcis en. Tyn. Der. Har du valgmuligheder? Så laver jeg se. En lydlås? Nej. En mus? Du har sidste svar. En. Mikrofon! Ah! Det var desværre forkert. Nu skal vi hen til Tanja og høre... Hvad er en synkrofi? Nu skal vi hen til Tanja og høre, om hun ved det. Tanja, ved du, hvad en synkrofi er? Et regnestykke. Ja! Yeah! Woo! Det er nemlig rigtigt. Lad os få noget musik.
nej, du fik ikke snart mere. Tak, Anja. Tanja, undskyld. Tak, Tanja. Og nu til tredje runde. Tre gange det her papir. 1, 2. Tredje runde. Så, velkommen til tredje runde af Dulle Dulle Fed. Er du klogere end en 10-årig? Det tredje spørgsmål er, hvad er en babys? Hvad må en baby få, når den er baby? Det starter med baby. Nu bipper først. Bip bip! Rødt bip! Goddag, Anna. En babyflaske. Det er noget, den kan spise. Babygrød. Dytter du igen? Ja. Babygrød. Mos. Nemlig der babymos. Woo! Dans med os. Kom så, Anna, fyr den af. Tusind tak, Anna. Nu til fjerde runde, som er 4 gange den her. Fjerde runde. Nemlig. Velkommen til fjerde runde. Fjerde spørgsmål. Og det er det andet sidste spørgsmål. Der er nemlig 6 spørgsmål. Godt. Fjerde spørgsmål. Hvilke spørgsmål bruger de fleste unge til at skrive med over computeren? Den er hurtig til at svare. Bip bip! Det var dig, Tanja. Hvad er det? Det er simpelthen en mus. Nej. Lige over computeren, en mus. Nej, hvad bruger de til at skrive? En skærm. Desværre. Er der flere, der har et svar? Bip bip! Anna, du ringer med klokken. Anna? Ja, det er tastatur. Nej. Hvad bruger de til at skrive med på computeren? Det er et program, de har installeret, så de kan skrive sammen med folk. Og nogle gange, så kan de snakke med dem over et webcam. Der er mange. Det er et bestemt. De fleste har. Ja. Messenger. Hvad siger du? Messenger. Kan du lige tænke lidt over det? Windows. Nej, Live. Nej, Messenger. Tænk på. Windows. Live. Messenger. Tæt på. Det var Windows Live Messenger. Woo! Jamen, det er det samme. Ja, tæt på. Det er godt, Anna. Og nu står 2-2. Og nu til femte runde. 1, 2, 3, 4, 5. Femte runde. Nemlig, vi er nemlig kommet til femte runde. Woo, som lige hørte manden sige. Femte og anden sidste spørgsmål. Nå ja. Ja, det er det sidste. Før var det tredje sidste. Nu er det anden sidste spørgsmål. Hvad drikker de fleste unge børn? Er det A. Cola, B. Fanta, C. vand? I skal tænke unge børn. Vil I nok noget sådan? Bip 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 bip! Anne? Juice?
Det skal være en af de valgmuligheder. Fanta. Hvad siger du? Fanta. Vi venter måske på at høre fra Tanja. Tanja? Cola. Det er nemlig rigtigt. De fleste børn nu om dagen drikker nemlig cola. Woo! Og vinderen blev Tanja fra Hornbæk. Sig farvel til Tanja. Woo! Ah!